Hab da ja einen Film mehr. Man kan se hans ben, de er ikke så ranglet mere. Han er meget mere sikker på fødderne. Sødte. Han er hurtig. Prøv at se de lange ben, han har, mand. Prøv at se de lange skridt, han har, ikke? Ja, de er ikke til bad. De ligger ikke noget over hovedet på ham, fordi at han er sur eller noget. Han holder kæft. Han bliver en fed dressurhest at ride på. Når han bliver gammel nok. Hold da op. Er vel lidt? Men det er også fordi, det her, det er leg for ham jo. Ja. Sådan, han skal ikke have presset så meget mere. Han skal lige kunne få vejret. Ja, han skal lige trave sig af. Det er sjovt, Valak, at de laver sådan en lyd der. Det gider vi ikke finde os i, det der, Dino. Det er da ikke noget at løbe hen til mig. Sådan, det han gør nu, det betyder, at han gerne vil erkende dig som flokleder. Kender du det, der hedder knyttebåndteknikken? Når han sænker hovedet helt ned ved jorden, og han bliver ved med at løbe, det er fordi, han har erkendt dig som flokfører. Ja. Så næste gang han gør det, så prøv at smide pisken og vende ryggen til ham. Hold ham i gang, indtil han viser tegnet. Kan du se, han vil også gerne, fordi han bliver rundt om dig, selvom han ikke er i longetog. Han stikker ikke af ned i hjørnet. Ja. Her er det så fint lige nu. Hej, Sylje. Kom. Vi så makker. Sådan, smid pisken med ryggen til ham. Næste gang han gør hovedet nedad.
Hej, Dino. Prøv jeg lige noget. Nej, jeg har ikke brug for pisk. Han har løbet nok nu, fordi han er jo stadigvæk, du kan se, han hoster, og han er hæs, og han er snottet. Det er Dino. Kom dog til at svede lidt.